Michael, for helvede. Jim. Hvad fanden har I gang i? Slip mig lige fri for helvede. Slip mig fri for fanden. Vi skal da have styr på den skole. Vi skal vide alt om de lærer. Vi skal være sikre på, at kontoret her ikke har gjort noget galt. Hvad skulle vi gøre galt? Jeg vil bare gerne have lov at tjekke, at der ikke er noget, der overrasker, okay? Jamen godt, så gør det. Tak. Så ikke der er flere spørgsmål, så lad os komme i gang med dagen. Hvor er Morten henne? Morten er desværre sygemeldt. Det er noget med hans ryg, men vi arbejder på at løse det så hurtigt som muligt. Ja, derfor skal vi altså løbe lidt hurtigere i dag. Kom. Jeg kan huske, dengang jeg så dig første gang. Marie. Jeg ved ikke, hvorfor fanden du bliver ved med at gøre det her gang på gang! Helvede er det, vi skal løbe efter dig hver gang. Du ved, vi får fat på dig alligevel, ikke? For helvede, Michael. Jeg skal bare bruge et par dage mere, så kan jeg skaffe de penge. Ej, det der, det kan vi ikke bruge til noget. Nu kommer du med de der penge der. Jeg har ikke det hele. Ej, du må selv om det. Enten så skriver du sit penge nu, eller så ringer vi til sig. Personligt så er jeg fucking ligeglad. Jeg får min løn lige meget. Hvordan er det kommet derude? Jamen, han flygte under gudstjenesten. Den var jo egentlig på vej i isolation. På grund af det der slagsmål? Ja, og for at beskytte ham. Han smadrede jo et par stykker, og det har jo ikke gjort ham mere populær blandt de andre indsatte. Nej. Hey. Han skal nok ikke se flere uniformer i dag. Undskyld mig, chef. Kim, normalt så plejer vi at være to for ham. Jeg bare sætter sig godt, jeg bliver nødt til at stoppe hende. Og så lagde jeg ned på sengen, og så begyndte jeg at gøre sex med hende. Jeg gider ikke, du kalder mig fisse. Det er hver gang, vi skal ud. Jeg kørte se, jeg var godt nok lidt stor i det, så jeg var ikke sikker på at være inde hele tiden, men jeg kørte. Og så bedst som jeg kører ind, så begynder hun kraftedeme at græde. Hun begynder okay. At græde. Hvad fanden skal jeg gøre? Jeg var både skidefuld og skide i livet, så jeg begyndte at køre videre. Og bedst som jeg kørte, hun blev med at græde. Hvad fanden var der galt med det? Til sidst så finder jeg ud af, at det er sgu da bare fordi, jeg er pissegod til at elske. All right. Kom så med. Med hvad? Men du er sur. Altså må der være et eller andet, nu synes jeg, du skal sige, hvad det er. Jeg er ikke sur. Nej, du er virkelig ikke sur. Det er virkelig fedt. Det er rigtig fedt. Jeg har noget brystet. Hvad? Ja, jeg har en knude eller et eller andet. Jeg har noget brystet. Ja. Og nu ved jeg godt, hvad du tænker, og det gider jeg ikke, at du tænker. Den her gang, der er der altså noget. Prøv at høre her. Du har ikke kræft. Ja, det ved du også skide meget om. Du har ikke kræft. Gider du ikke godt mærke på den? Hvad? Jeg vil godt have, at du mærker på den. Skal det være lige nu? Du vil godt lige mærke. Jeg vil godt have, at du mærker den. Flugtknallert. Hvad er det ikke om at skaffe en bil? Men de har taget mit kørekort, hvis vi har stoppet for, at det handler igen. Hvis vi har stoppet, har de sgu andet at tænke på dit kørekort. Jamen for helvede, hvor er det fra? Tror du, du kan skaffe en bil? Så finder jeg et supermarked, inden de lukker. Tror du, jeg er dum? Nej, det er bare. Kom. For helvede, op. Op på den.
det er ikke et smukt stykke tøj. Læg dog mærke til mønstret. Altså dum er jeg ikke, tænkte embedsmanden. Det er altså mit arbejde, jeg ikke dur til. Det var da mærkværdigt, men det må man ikke lade sig mærke med. Jo, jo, det er sandelig meget fantastisk. Det tager naturen flere generationer at nedbryde en flaske. Så afleverer den lige i butikken, ikke? Det kan godt gøre, at det bliver farligt. Det bliver en dreng. Tak. Forpulede fascist-svin! Pest for satan!